Hej. Så bliver det en 22. Jeg har faktisk Charlotte med igen i dag, fordi der er nogen, der kaldte hende kylling. Det gider jeg ikke at have. Og det kan vi ikke have stående med Charlotte. Nej, det gider jeg ikke at have. Jeg synes jo, det var fint, det vi havde aftalt før, men nu får Charlotte lige lov til at se, om der er noget spændende her. Bag nummer 22. Så tager du den her dag. Jeg tager den. Ja, det er den. 9'er. Åh, den er med på. Der er to. Og der er en stor og en lille. Så tager jeg den store i dag. Du tager den store? Ja, det er. Det er modigt, er der. For you. Så siger vi skål. Skål. Velbekomme. Mm. Ej, men det er en chokolade. Den er stærk allerede. Mm. Den er god måde. Mm. Jeg synes, nieren, det er faktisk nogle af de lækre. Mm. Endelig. Det er ikke helt dumt. Mm. Mm. Hvad er jo så ikke en kylling? Nej, jeg har ikke nogen kylling. Nej, det er ikke. Det er godt på tungen. Mm. Jeg har faktisk lige 9'erne. Det er man ikke kan købe. Man kan købe 6'erne og 15'erne. Ja. Det er 9'erne. Nu rammer nu. Ej, jeg synes jo, personligt, den er lidt lækker. Mm. Men den kan godt blive lidt stærk til sidst. Den, det der, du har snakket om med at gå ud i ørerne, det er ikke helt løgn. Ja, gør det. Det gør den nemlig. Mm. Det smager godt. Mm. Men den er stærk. Så fik du lidt revanche. Det er sgu sejt, Søren. Glædelig jul. Glædelig jul.